brunkiks. Jeg optager nu. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Fuldstændig lige meget. Men her vi kom til med optagelsen, var det ikke? Jo. Velkommen til optagelserne, sagde du. Nu skal vi alle sammen døbe sundervand. Døbe sundervand. Nu skal vi alle sammen døbe sundervand. Det er som at råbe under vand. Jamen, er du ikke blevet døbet under vand? Men er døbt? Jamen. Nej, jeg blev døbt under lava. Det er fandme skills, mand. Ja, yeah. Det blev døbt under nogle grisene også. Det var derfor, jeg blev så brun. Jeg var nødt til at have noget hot. Du har døbt dit hoved i brun creme. Det er derfor, og så gav jeg dig hot titty bagefter. Ja, yeah. Så er der dip på hammers hoved. What the fuck? Det er på ja, jeg ved ikke helt, men okay. Nej, men sådan der, hvor man kan tage en tip, så bare lige skrælle den ned på hans hoved, og så spise den. Det var lige, ja. Ja, ja. Så gemmer Michael Jackson derinde under. Michael Jackson. Så får man noget sådan noget gummi med i sådan næsen, der falder af. Og det har startet ham hans liv, hvor han så Michael Jackson dø og sagde, det der, det kan man bare ikke. Okay, det sker. Hvad sker? Ja, det kan man bare ikke. Så stor er Kong Obama. Så stor er Kong Obama. Så stor er Kong Obama. Så peger man på sin næse. Lol. Det, og så dør han bare. Det kan man bare ikke. Ja. Yeah. Hvor var det? Hvis står der, please do not feed the pigeons. They do things. Yay! Okay. Oh yeah. What is up with you shooting me? Oh shit, sorry. Skal lige rette okay, på headsetet. Hvor skal vi hen af? Vi skal hjem! Okay. No, what the fuck? Lol. Jeg vil prøve at råbe på den anden der. Hvad du lavet? Look more. Det er så skubbet. Okay, jeg skal op i toppen. Vi skal op i toppen her. Ja, ja. Og så er den døde lige fra The Walking Dead. Sådan der. Lol. Kommer jeg op? Kommer jeg op toppen? Thanks, man. Kommer jeg op til toppen? Jeg tror, det er op i toppen, vi skal. Men det skal vi også. Kom her. Stine is some bullshit. Sorry. Suck on that. Kan du gøre det her, Tommy? Prøv at se. We are wiping the floor with you. Jeg gør det hurtigt end dig. Der er disco-lys. Christian, der er disco. Ej, det er jævligt her. Epilepsi... Lord Faber! Lord Faber! Ja, ja, ja. Der kommer der ind og vil være med. Nå, lige bare kom så. Hvordan ser jeg ud, når jeg gør det her? Samtidig i går. Lad os se. Det ligner ikke noget. Du har din hænder dernede. Det ligner, du holder en shotgun, men der er ikke nogen. Nå, okay. Hvad fanden er det for en lyd, der hele tiden kommer? Hvad fanden? Guys, den er her, den er her. Kisse. Jeg er bag døren, jeg er bag døren. Lol, jeg gør lige, der står hell. Hell. Guys, jeg hørte en tank. Lol, du skidt dig. Fuck. Lol, du skidt dig. Det er der, vi skal hen. That is for Bill. Ah. Louis? Francis? Sounds of it. It's about to get a whole lot worse. Skidt dig. Oh shit. Hvad skal vi? What? Oh, Zoe. Hvad er det? Som er en anime pige hos mig. Slow motion. Er det Zoe? Ja. Yeah. Ah, det er tank. Så er du raped. Lol, vent lidt. Hvordan kan det være? Er det bare... Zoe er der lige ved siden af os. Hvad? Jeg tror, det Zoe var ved siden af os. Oh shit, man. Hvad fanden skal jeg forstå det? Lol, vi er screwed. Oh fuck. Help Lol. Me. Thank you. No. Jeg tror, vi skal have en hell. Nu skal vi i helvede. Hell. Jeg troede lige, du mente, der stod help. Nå ja, der står hell. Nul. Jeg elsker lyden af den her shotgun her. Skal vi ikke smadre det, lort? Fuck, jeg er et liv til Bowser. Der er Bill. No, Bill. Lol.
Ligner, jeg tror lige, Louis siger, this is for Bill, og så dør han selv. What the hell? Ja, det er rent nok. What the fuck, man? Nu skal vi lave mad. Holy shit, den her Yoko'en er virkelig langt fremme. Rochelle, vent lidt for helvede. You beat my ass, no. Bitch, vent lidt, mand. Hvad er det her? Hvad er det? Der er en gun. Den kan jeg lige prøve. Prøv at tage den, du tager den. Skal jeg hjælpe dig? Christian. Ja. Hvordan kan du være nede, når den er på let? Ja, det tænker jeg også. Fuck, hvor er du dårlig. Nej, det er fordi, jeg hopper ud i faktisk, jeg har sort og hvide lige nu. Fuck. And yellow. Må jeg tage den der? Okay. Nej. Lol, den er rød. Bare tage den, bare tage den. Nå, det var godt, hvad du vil have. Take the blue pills, take the blue pills. Thank you. No. No, let's go. Okay, vi skal herned i det her hul. Fuck, det er en lang gang her, mand. Au. Og ja, Christian, kan du huske, vi har været her? Og det tog tid at finde vej igen, eller finde stedet. Ja, ret nok. Og det var bare det andet, vi skulle. Hvad der er? Ja. Sådan en troll der. Nå, okay. Lille. Der er en sniper her, hvis der er nogen, der vil have. Nej, jeg har fundet rigtig mange steder her. Der er en, der har en nøgle her. Check it. Det kan være, det er den der til døren. Fuck, man. Jeg fik lidt chok af det der. Det gjorde du også sidste spil. hvor skal vi hen af? Guys? Avalon. Hvad er det her for en note? You can make it do this shit. Lol, jeg er ude! Guys, jeg har fundet udgangen. Yeah. Oh, fuck, der er mange som jeg. Fuck, shit. Også nogle derhen. Men guys, hvordan kom du dernede? Der var en vej. Der var en vej dernede, så... Ja, det er den der vej, ja. Go, kom så, guys. Jeg kan godt lide, du kan åbne, men det kunne jeg ikke. Kom nu, guys. Nej, men vand lidt, vi skal tjekke hele stedet, eller... Jeg har tjekket det hele. Har du det? Ja, der var bare våben og sådan noget der, vi kan tage, hvis vi vil, men Lad os gå over og sælge dem. What? Det er altså ikke det. Wow, hvem skyder mig? Du er en zombie. shit. Prøv ind. Men nu hvis der var en zombie... Hvad nu hvis zombie apocalypse, ikke? Det havde våben. Eller de havde våben. Så det var med at dukke sig. Det er faktisk også sygt. Jeg kan gerne se det, for eksempel The Walking Dead, hvor zombierne havde våben. Ja, kunne du sige, de havde ambert på, så kunne du kun ramme hovedet. Oh, shit! Jeg prøver at tænke, at hvis zombie havde våben. Holy shit, man. Det er det, jeg tænker. Hvis nu vi tænker på... Hvis nu vi tænker på The Walking Dead. Eller noget. Så er det bare med at kalde på adminen. Og det er Anders Flo. Nej, vi bruger jo selv våben. Så det er fair nok, at de også gør. What the hell? Hvad? What the hell? Du døde af det der spitterting der. Nej, men jeg var ikke engang i nærheden af dig. Christian, hvor ring, man. Du er i hvert fald tæt ved det, tror jeg. Jeg skal kalde det våben. Så, kom så, guys. Hvor skal vi hen af? Der er en boomer. Hvor? Min boomer. En eller anden sted. Lol, man burde lave sådan en, mod til Left 4 Dead. Men man burde lave sådan en mod til, til Left 4 Dead, hvor boomer det boober. Lol. Lol. Sådan et skin mod. Nej, du dør ikke. Der er nogen der. Au, what the fuck? Hvor skal vi have herinde? Måske. Nej, vent lidt. Lad os lige tjekke ud for først. Nej, det kan man ikke. Jamen, du har samme våben som Rochelle. Der er en kipak her. Nej, jeg tror ikke, vi skal herinde. Legeplads. Lol, ja, legeplads. Jeg skal lige op. Nu skal vi bare zombie i legepladsen. Det skal små børn også have. Ja. Åh ja, det er der, man skyder børn. Bare man skyder børn i stedet. Skal vi lege? Skal vi lege? Åh, fuck! Skal vi lege? Charger er syg.
Nej, skal vi lege fangeleje, hvor Tata er den. Nå ja. Johan er giftig. Lol. Jeg er så død, ja. Det er det, hvad? Lol, hvordan kom det derovre? Nu er du zombie, nu er man skudt. Oh fuck. Lol, hvordan kom det derovre? Nå, tak. Amun er den. Lol, ja. Point. Hvordan gør man det? Jeg kan gøre det. Hvordan gjorde du det, Tommy? Hvordan? Du løb bare, eller hvad? Ja, jeg løb der bare opad. What the fuck? Hop først på de her ting her, og så... Nu faldt jeg. Men... Og så fejler du, Kjørn. Ja. Altid når ting skal vise, så skal man fejle det, typisk. Det er rigtigt. Whatever. Ja. Okay. Okay, nu viser jeg ikke nogen af det her. Skal jeg prøve? Goddammit. Du gik det bare, eller hvad? Jeg skal prøve. Whee! Nå. Reload den. Prins. Er det her? Nej, men jeg kan ikke hoppe der. Nej, sæt på. Okay, lige meget. Whatever. Sådan der. Kom jeg op. Vi kan vende tilbage til børnehavepladsen. Børnehavepladsen. Nej! Mor. Nej, lol. Det var bare mor. Lol, det er moren, der siger det. Lol, jeg er legeplads. Ja, når det er barnet. Men det er, faktisk ret det er faktisk ret nice at være heroppe, fordi at, så kan zombierne ikke komme herop. Eller noget. Jamen seriøst, det kan, det tror jeg ikke, jeg kan. Du skal aldrig sige aldrig. Never say never. Jeg er glad, som om det er børn, vi skyder i legepladsen. Det tror jeg ikke bliver sjovt. Hov, lol, vi skal lave, vi skal lave noget. Nej, for dem, men for os, ja. hvad fanden har du lavet? Jeg er kommet til at der var en nøgle nede, ikke? Alarm. Jo. Ja. Og så gik alarmen i gang. Lol. Så er der op. Ja, vi kunne tage op til vi kunne prøve at tage op til legepladsen, faktisk. Ja, yeah. Og så se, om det virker. Sådan, at de ikke kan gå... Hvor er du henne? Jeg er lige bagved dig. Hej. Nå, der. Hej. Nej, men lad os prøve at tage op til legepladsen igen. Og se, om vi kan komme derop, og så se, om... Hvis zombierne kommer, så kan de ikke få fat i os. Aha. Der er ikke nogen endnu efter os. Nej, det er også det. Men der er et eller andet, der skal prøve at lokke dem. Hmm. Ja. Yeah. Pas på smukker. Hey Yoko, kan du ikke lige tage dig over? Rochelle, tage dig over! Nå, nope. Nope. Nå, så gør jeg det bare ligeglad. Hvor er de henne? Nå, hun er deroppe nu! Hvad? Rochelle er deroppe nu! Nu er vi jo lege. Ui! Ja. Hvor skal vi hen? Bat i ryggen. Okay, vi skal have en ting eller en dør, fordi vi har lige fået en nøgle. En nål. Det er ikke den vej, hun bare... Jeg tror, vi skal ind igen. Jeg tror, vi skal ind igen, måske. Ja. Udenfor skal vi i hvert fald ikke. Den her var jo bare en sådan blinkede i hvert fald, så jeg tror ikke, vi skal den her vej. Nej. Åh, fuck, jeg fik et lille chok der, hvor Yoko kom. Voldtid et chok, what the fuck? Måske også fordi vi skal tjekke de der notes. Hvor? Jamen de der notes, det jeg tror det er bugged. Yeah. Ja. Hvor der er note? Ja. Hvor? I køkkenet. Nå, i køkkenet? Du får godt den anden vej så. Okay, hvad siger den? Der står masser af skud i den. Og det er det der står. Jeg ikke tryk på den. Nå, der står der. When you see it, do not hide in the closet. You run as fast as you can out of here, or it will rape you too. What the fuck? Hvorfor kan du lige se det, og vi andre kan ikke? Det er sjovt nok. Det er så fucked, man. Lad til ham og hente et eller andet hackeprogram. Jeg har ikke left for... Lol. Det skal man også gøre i virkeligheden. Så hacker man bare left for det. Eller så hacker man bare zombierne. Ja. Tommy, prøv at komme herind, måske. Skal vi her? Kan du åbne der? Trolldør. LOL. Yeah. What the fuck? Lad os sådan skal man lave i virkeligheden. Hvad er det for en lyd? Det er hammer, det er din ægte mand. LOL. Det er bubser. Den her vej, har vi været herfra? Ja. Yeah. Det er der, hvor dig og Christian var, tror jeg. Åh. Oh. Mig. Åh. Oh. What the fuck? Hvad fanden laver hun?
Jeg tror, vi skal op igen. Ja. Sådan der. Fordi der er sådan en pil opad. Oh yeah. Du ved godt, at Rochelle, hun har Amber på. Ja. Hvad? Cheetoen? Ja, men hun bruger Amber også. Har vi været herinde før? Det er snyde, mand. Det tror jeg. Det ved jeg ikke. Nej, det, det ligner det faktisk ikke. Der er en hel pakke derinde, guys. Der er en hel pakke derinde. Jeg tager den. Jeg har en hel pakke. Og så er der hele pakker, var jeg ved at sige. Hele pakken er der, jeg er død. What the fuck, man? Kan jeg også høre den lyd? Ja. Ja. What the hell? Come on, fortæl mig nu, hvor vi skal hen. Hvem er her? Se, sker der det? What the fuck? Lørd, det er Rochelle. Shall we? Og Francis. Og Shaz. Lol, lys. Hey, der er disco. Yeah. Ballet. Vi går net. Og så er det godt. Det sker også i virkeligheden, når der kommer zombie her. Kom igen. Og så må man stille og kigge i stedet. Ja, det er der. Nå, jeg kan gemme mig. Christian, kan du se mig? Så kan jeg gemme mig. Undskyld, det gik. Det er lige den ved at rape de her røvhul. Nå, se mig, Tommy. Jeg gemmer mig. Jeg er lampe. Skal vi videre? Okay, jeg ved ikke. Jeg gør Rochelle bange. Der er en gun. Gun bags. Oh. Everybody grab a weapon. Hvor fanden skal vi hen af? Mange. Vi skal være flæk den her nu. Skal vi ikke derned? Prøv at tjekke det der safe house der med den røde dør der. Hvorfor skal vi ikke derned? Fordi der så går vi ned igen. Er du sikker på det? Ja. Vi skal nok den her vej, sikkert. Vi har lige været derinde. Det er der, vi kom. Nej, det er der, hvor de døde der. Og det er der, vi kom fra. Åh ja. Kan man ikke åbne døren eller noget? Prøv at hoppe ham. Fuck dig. Det kan du selv gøre. Det kan være, vi skal... Det kan jo være, vi skal den her vej igen. Den dør? Nej. Så jeg gider ikke ind for at spille. Det kan jeg ikke huske, det her. Nå, lad det gå. Nej. Jo. Det er så, der foregår. Ah, nu er der åbent her. Skal vi ned til dig, eller hvad? Jeg er tilbage her, hvor der var safe house. Nå. Fra starten af. Nå, men så skal vi ikke den vej. Jump, der er låst. Jump. Okay, jeg går lige videre. Skal lige se, om der er et eller andet sted. Det kan være, det er her, vi skal være. Siden jeg kunne åbne den her dør. Skal vi hen til dig så? Aner det ikke. Lad os bare gå rundt og kigge. Okay, jeg går lige videre i hvert fald. Og stop nu. Hov, jeg har fundet noget her, tror jeg. Det er nok her, vi skal hen. Skal vi det? Okay, så kommer jeg lige med. Det tror jeg nok, jeg kan huske noget. Der er en dør. Det er der sgu mange steder. Der er en hele park derinde. Er det det? Ja. Ah. Jeg har en. Ja, jeg ved det, Ben. Der er en nøgle. Jeg tager den lige. Ja, for den jeg så, du ikke hele parken der. Gik ud, eller hvad? Nej. Jeg er her. Hvordan kom du derover? Det er svært at forklare. Jeg kan ikke engang, jeg ved ikke, hvad det er for en sal, det her. Men jeg tror, det er, fordi vi skal ned i bunden, fordi der er sådan en rød dør. Her? Nå, I her. Prøv at komme herned, der, fordi der er sådan en rød dør også. Måske kan du åbne den. Måske. Vi er på, I var på anden etage, nede på første, eller første etage, den anden. Ja, jeg ser. Nej, prøver. Det kan ikke åbnes. Okay, så skal vi nok være her. Jeg fandt en nøgle derhen i hvert fald. Jeg tror, det er nøgler til safe house dernede. Hov, har du været her? Øverst, tror jeg.
Her? Har du været der? Nej, ikke endnu. Åh. Oh. Nej, det tror jeg ikke. Åh, oh, jo, her har vi været før. Men, prøv det der, prøv lige ud. Ind til safe house, ja. Ja. Måske her. Åh, jeg har fundet en sniper. Den åbner døren. Døren åbner. Okay, hvor er du henne? Let's get the fuck inside. Ej, og I havde gennemført det, ikke? Get inside! Yeah. Så var jeg på. Jamen. Jamen. Okay. Nå. Nu er en motorsav. Let's go. At least I made it. Lol, var det forbi? Sagde han, at least I made it? Lol, what the fuck? Jeg ved ikke rigtigt, hvad han sagde. Jo. Han sagde mig, at least I made it. Ja, det sagde han. Lol, hvor du er sgu en kedelig level, det her. Ja, yeah, det var lidt kedelig. Jeg tror der kom en horde af zombie eller sådan noget. Og jeg troede, du havde gennemført det, men det har du omvendt, ikke? Eller I havde gennemført det? Det er det nok. Jeg har ikke gennemført det. Løj, ja, på 5 sekunder måske. Nej. Ja, ja. Jeg har gennemført det hele på 1 sekund. På 1 sekund. Løj, det vil gerne se til hardcore speedrun. Ja, ja. Hardcore speedrun. Så bare, ja, vi bruger bare... A-hop hele tiden. Nej. Vi bruger bare cheats. Ja, West Coast. hvor vi siger, hvad hedder det der... I, ligesom i Counter-Strike, så skriver vi SV underscore cheats win. Yeah. Og så sætter vi Gravity på. På 1 million. Kun for zombier. Kun for zombier. No, what the fuck? Are you drunk? I don't know. Fucking 5 år efter, så er det først inden, mand. Ja, mand. Ja, krups. Åh, jeg fik dræbt 23, Hvad? Rems? Hej. Åh, ambavsk. Åh, nu er vi her. Vent, når man kommer ind. You crazy? Nå, hvor the hell kan I også se et våben her, der svipper? Ja, den svipper bare, what the fuck? What the hell? Lad mig lige se, vent. Nå ja, vi venter. Vi er over. Der er sjovt, den har gravet op på den. Okay, hvad ser du i en våben, der svipper? Prøv at se, har jeg dolk på nu? Lol. Ja, lol, det ser min pæk, Jacob. Ja, altså. Lol, ja. Se her, det er min pæk. Ja, du skal gå ned. Sådan der. Nå, okay, jeg spreder lidt med benene mere. Det ved jeg sikkert, når man gør, men... Not the best. Not the pig. Daisy pig. Daisy pig. Daisy pig. Whatever, lad os komme videre. Skal man tage gunnen? Det må ikke svæve, ikke? Inden jeg går det, faktisk, så skal jeg lige have skud. Jeg tager den. Jeg bare tager den. Kan vi ikke få skud? Hvor skal vi hen? Videre. Måske der er en dør lige der. Hvor? Der. Nå, der ja. Der er en gun af de her til. Oh nice. Er der en gun, som jeg kan bruge? Nej, den er dårlig. Hey, jeg tog den lige. Hov, der er sådan en... hvad fanden det hedder sådan en her? Der godnat, kan... Larger. Nej. Hvad fanden hedder sådan en, der kan hele en op, når man er død? Nå, en G-unit. Nå ja, det er det. Den er her. G-unit. Hvis nogen af dem vil tage den. Jeg kan Christian, du vil godt tage den. Nå, en G-unit. Jamen. Der er en sniper. Åh, lag, man. Åh, endelig er vi udenfor. Lys. Åh, fuck. Det må jeg sige, det er noget, du kan browse. Ja. Jeg er ikke klar af den. Hvad? Jeg er ikke klar af den. Jo, vi har. Nej, fordi du sagde endelig, at vi er ude. Du giver ikke grabs. Jeg gør. Nej. Men det er da dejligt at komme ud. Hvad? Jeg mener, det var dejligt at komme ud. Nå, ja. Der går i stedet for alt det mørke. Nej. Jo. Tag en ham. Der er en hel pakke her. Vi har en, så jeg vil. Goddammit. Nej, vi heller. Jeg vil gerne have en. Damn. Reload
Hvad er den anden vej her? Okay, der er ikke noget. Hammo blev smukket. Smuksk. Where'd it go? Where no? Hvorfor er der en zombie oppe i taget? Det er også det. Jeg skal lige prøve at komme op på taget også. Sådan der. Det var meget, fordi der var en på taget i forvejen, så var det i skyden. Lord, ja. Hardcore parkour. Nå ja, Mr. Days. Det er, Christian. Du kommer over til mig. Ja? Du kommer over til mig. Det er min. Prøv at hoppe på mig, hop oven på mig, og så prøv at hoppe over på den anden side. Jeg kan ikke hoppe op på det, jeg går igennem. Gør du det? Prøv at gå... Gør du det? Nå. Ja, jeg hopper ikke hjem. Ah, pis. Vi kan ikke. Hey, jeg har en health pack her. Nogen, der vil have den. Jeg vil gerne. Kan man ikke hoppe på en anden skulder, egentlig? Nope. Nå, lortespil, mand. Det er ikke Mamma Mia, mand. Men man kan hoppe op på de der skraldespande der. Det synes jeg er lidt mærkeligt, man kan det. What the fuck? Det giver god mening. Det kan man ikke i virkeligheden. Hvorfor ikke? Jeg kan det sagtens hoppe. Ja, man kan også hoppe op på folks skulder i virkeligheden. Man falder bare ned og slår sig. Det er fandme urealistisk spil, det her, mand. Urealistisk. Ureligiøsisk spil. Ujysk. Ujysk. Oh shit. Jeg ved, hvad der skete her. Ja, det ender været super som mor. Oh fuck. Rigtig meget sur. Ja, man. Oh shit, der kommer her og med Oko. Ja, jeg kan godt lige bruge et skud nu her. Jeg kan godt bruge nogle våben. Tror vi kan komme her, ikke? No. Lol, er vi færdige med den her nu? Prøv at se, der er sådan en, hvad hedder det? Åh oh, ja, what the fuck? Ting der. Pizza dead. Er vi ikke alle sammen inde nu? Hvorfor det er ikke et safe house, det her. Jo, det står er det ikke et safe house? Nej. Ah, måske ikke. Se, I har ikke gennemført det. Hey, der er våben her. Det er jeg ikke gennemført. Nej, men vi sprang også den her over. Ja, lol, sikkert. Vi cheatede, yeah. så vi sprang over, fordi det, vi synes det var for kedeligt. Ja. Nå, hun er selvfølgelig banen. Vi lavede det der no-clip, eller hvad nu det hedder. Flyve der, hvor vi hopper. Flyver. Se, han er glad for dig, Tommy. Ja. Kom, han følger bare efter, hun er skyde. Oh! Shock, motherfucker! Fuck. Jamen hele tiden, så så ikke nogen overhovedet, og så kom der pludselig en jogger mod mig. Eller en horn, så undskyld. En horn, så. Jeg kan lide det her, hun. Han er rigtig Star Wars. What? Vi kan komme her. Lol, reloading, what the fuck? Jeg skal lige skide, hvis jeg kan åbne døren. Det kan jeg ikke. Ja, godnat, må jeg kommer snart ned. Ja, jeg kommer snart. Hey, Tommy, der er et skud. Der er shotgun. Eller ikke shotgun, hvad hedder. Hvis jeg kan... Kan jeg ikke ramme hende der? Ah. Oh man, I don't like to see you like this. Come on now. Yeah, let me help you. En radio. Åh, en shotgun. Jeg vil gerne have den. Det er pigevåbnet. Er det det? Ja. Det vil jeg gerne have, så. Nå, de peeps. Der er et skovl. Ja, jeg kommer snart, mor. Fuck.
Ja, jeg kommer snart. Det siger, når der kommer zombie pakke, der virkelig kan komme og slå mig. Nå. Okay, efter den her rundt her, så hopper jeg lige ned på scenariet der, hyppelig hyppelig. No. Yeah. Okay, så venter vi bare på dig. Goddammit. Ja. Mohammed. Har man da nogensinde blivet kaldt for Mohammed? Nø. Ej jo, det er faktisk. Gør det. Rolly har hoppet til siden, what the fuck? Det er alle ham og subscriber, der slår på dig. Hva? Det er alle ham og subscriber, der slår på ham. Ja. Jeg har flere. Hvad the hell? Den lyd her. Jeg har ikke den ammunition, kun til mit pistol. Nej, motherfuck, bitch. Mumu. Ja. Hvordan kan en zombie dø, når man skyder den i benet? Det er et godt spørgsmål. Det er det fodboldspiller. Lord. En zombie. Jeg kan høre Witch, som er penis cupcake. Hvor mange? What the fuck? Har man taget lige din kæreste? Har man, hvor du hen? Holy shit, man. Jeg... Hvor går du hen? Jeg er oppe mod universet. Op på dit værelse? Ja. Jeg kom op. Jeg kom op ovenpå. Hvor er I hen? Nå, I er helt der. Oh shit. Yeah. Så kunne jeg lige se ham, og han bliver taget af en hunter. Nå. Ja. Holy shit. Haha, det er ligesom virkeligheden. Godt. Hvor han så en lastbil, så bliver taget. Lol. Nå, så lægger så op hunteren ved siden af, fordi han tænker, det her det er for let, og så spiser han om bagefter. Lol. Jeg kan høre boomer. Hvor er I henne, guys? Vi er på vej. Er det den der pip-lyd? Pip-lyd? Nej. Hvad var det her? Hvor er vi overhovedet henne? Vi er i skoven. Alle bare spredt ud fra vinden. Lolle, hvordan gav du mig pip? Nå, du er en mand. Ja, jeg er en mand. Det er det, jeg lyder om. Nå, men fuck jer. Man, y'all shooting me. Hey, sorry. No thanks. Oh, der er ammo her. Hvor? Awesome. Her, hvor jeg står. Hvor fuck er du henne? Der er heroin her.
Åh, vi skal herhen for de her huse. Hvad laver du sjæl, man? Skal vi ikke lige... Armer, du må hellere til at styre din bitch. Skal vi ikke lige hjælpe hende? Okay. Hey, you gonna be all right? I don't know, get me up. There you go. Good as new. I guess I will keep him. Oh yeah. Hvad er det her nu? Der er en hel pakke her, hvis der er. Hammer. Oh, ja. Tak. Jeg kunne godt lige bruge noget af. Oh yeah. Nå, jeg kan høre, det er Gaben. Som er boomer. Booper. Jeg ved ikke, skal vi ind i huset? Nej. Det ved jeg ikke. Ja, jeg har ikke hørt mig. Men jeg sagde, vi sprang den her over. Nej, han lever. Fordi Hammer kender jo ikke den her bane her. Det er derfor, vi sprang den over. Okay, jeg gider ikke redde hende. Hun bliver hele tiden taget. Det er kun sådan en gang. Så vil du leve. Men guys, jeg ved, hvor vi skal hen. Vi skal hoppe ud over kanten her. Der er sådan en lille platform derude. Hvorhen? Herude. Hvis du hopper ud over Christian, så tror jeg, vi bliver færdige med den. Ja. Okay, så gør det. du gør det. Nej. Hvorfor ikke? Du får en achievement, hvis du gør det. Hvorfor? Fordi jeg får ishøj. Stoler du ikke? Oh shit. Stoler du ikke på mig? No. No. Fuck you. Ja, ja. Så er der ikke, hvor folk er kommet fra Ishøj. Ihøj. Der er så med os. Jaaav. Det er sgu da lige meget. Fuldstændig lige meget. Der er en legeplads. Intato! Nej. Det er hånd, det vil lege med. Hold ja. Er det fangeleje, eller hvad? Ja. Ja, Tommy er den. Au, I kan ikke komme herop, dumme zombier. De vil lege med alle sammen. Her kommer morgen, jeg vil lege med dig. Jeg vil gerne lege med dig. Ja. Jeg tror, vi skal dør. Nej, vi skal dør. Den er mig. Aha. Eller skal vi? Hvad er det? Det står der... Hvad står der? Dereliction of neighborhood. Healpack. Hvor? Åh, oh, der er sådan en fed gun her. Er der nogen for handen? Ja. Den her. Hvor... Yes. Oh yeah, han er kun 87, baby. Og en hel pakke. Det er nu, det er 47, har man. Nej, 87. 47. 87. 47. Hvad? Nå, det er den der, så er det en 47. Det er det, jeg sagde. Nej, det er det ikke. Jeg tror ikke, det er en 47. Nej, det er ikke noget med 47. De er mere lange i det, i betrækket. Au, bitch, stød dog. Okay, jeg tager bare den hele pakke der. Men Harmon? Når du trykker på de her notes der, ikke? hvor står det så henne? Hvor står det så henne, det der med det der står? Der er en avis. Det kommer bare det, sådan en pop-up. Hvor der havde, hvorhenne? Så var sådan midt på skærmen, eller? Ja,
Nej, men ligesom, nej, men, ja, så ligesom når man plejer. Oh, hvorfor går I ikke længere opad? Ja. Yeah. Ja. Nej, men så kommer det ligesom før, hvor at, du ved godt, for eksempel, når der kommer et eller andet besked. Så kommer der bare sådan en almindelig besked, hvor der står det der. Der er sådan en, en der skriver det til dig. Nej, nej. Jeg hører den. Weapons over here. Okay, vi skal ikke der. Nej, vi skal den der vej. You know, shoot me ain't gonna help nothing. No. Stick that where the sun don't shine. Spooky lyd, man. Hørte I det? Åh, oh, ja. Hvad var det for en lyd? Det var, jeg kunne ikke høre det, men jeg kunne høre det fra en fra jeres computer. Ja, jeg kunne, ja, det kom, jeg kunne også høre det nu. Jeg har stadig ikke mere ammunition. Hvorfor er det som efter mig, man? Fucking racister, man. Du er efter sorte mennesker, man. Ja, ja. Det er klart. Okay. Ja, jeg har skudt den i benet. Hvor fuck skal vi hen? Hvem var den? Christian, du ved det. Du siger, du også bliver fedt spillet. Så vi skal op her. Og så skal vi gå tilbage. Og varme. Og varme bøsser. Jeg har fundet ud af, hvor vi skal. Oh yeah. Yeah. Oh shit, sorry. Go! What the? Now, damn it. Oh, der er en splitter lige om bag os. Splitter. Der er one. Jeg håber, at den går i split. Det gør. Hvis jeg ikke kender mig, guys, så vil jeg sige det husen. Skal vi det? Jo, ja. Nej, vi skal herovre. Hvem bliver jeg forvirret? No. Bliver du taget? Nej, det er hammer, der bliver taget. Ja. Man. Så hammer bliver smukket til. Ja. Prøv lige at se, om jeg kan redde dig. Oh shit. Lol. Lå, hvis Amma stadig var fucking, så var han... Det er ikke den vej, vi skal, vel? Nej. Så burde jeg så blive fucker. Der er ikke nogen indgang her i hvert fald. Jeg tror, vi skal op her, som vi var før. Would you mind not shooting me, please? Excuse me. No. Thanks. Det er jeg ikke blevet et boomer. Jeg bliver forvirret af den her bane her. Det gjorde vi ikke sidst på det her. Nej. Det gjorde vi klart klaret, men bare bum her. Gjorde vi det? Ja. Her har vi været, mener jeg det. Ja. Some guns here. I'm hurting real bad. Kan vi vide, hvad Rochelle laver lige nu? Hun sidder oppe i skyerne og kigger på os. Og tænker, hvor fanden er I, Tor? Nej, nej, det er ikke det, jeg mener. Det er, hvem hun kigger på. Væk, jeg. Åh, shit! Jeg kan godt lide, at min mand siger hallo, når vi går langt væk. Hvordan er det, Harmon? Lol. Jeg har det godt. Ja, vi kan ikke redde dig. Aha. Nå. Ej, det er fint nok. Shoot the charger. Så er jeg muslimer. Tror, vi har været her. Vi skal nok hen til Harmon, eller noget? Nej, bare... Pas på.
Så, nu skal I passe på. Jeg tror, jeg har fundet det. Jeg finder zombierne. Det er på vej mod jer. Pas på. Kom bag dig, Christian. Men pas på, der kommer en tøj mod jer. Mester Jakob. Okay. Hva? Mester Jakob. Ja. Mester Jakob, ja. Er det en, Paul, er det en mod eller hvad? Som siger, Mester Jakob. Nej, det er så fedt. Nej. Lol, det skulle man faktisk leve. Så når bu- nej, når hver gang Tata kommer, så kommer en Mester Jakob. Ja. Yeah. Hov, oh, der? Nå, nej, vent. Nå, den hele pakke, tak, kommer. Nå, det er ikke min. Det kunne være, vi miskerer. Nå, det er. Nå, what the hell? What? Hvordan der over? Snakker du om? Skrid fucking bitches zombie. Løj. Ej, vi har rutsjet ned. Løj lige hjem. Nej, jeg stiger det ikke. Oh fuck! What? Help me! Oh fuck! Nej! Goddammit. Døde vi? Yes. Too bad bros. Too bad bro. skidt om igen. Det er hvad der sker, hvis I ikke hjælper mig. Det sker, når vi går for langt her, morgen. Okay, så stoler vi sammen bare. Men guys, vent lige, jeg skal lige ned på scenen, der kommer igennem, ikke? Ja. Dammit, yes sure.